I denne video vil jeg vise, hvordan man slår op til gråvejrszipper med en kombination mellem Julys magiske opslag og italiensk opslag. Det vigtige er, at den pind, man bruger, den har en god lang wire, som bliver plads til alle maskerne. Så tager vi garnenden og trækker den ind mod os selv. Den skal vi have en god lang ende. Sådan der. Så tager vi garnenden og holder den, ligesom vi ville gøre med krydsoverslag, med garnenden ind mod os selv. Pindene, dem skal vi holde sådan ovenover hinanden. For at slå op til Julys magiske opslag, så skal vi have garnenden over den bagerste pind. Og så for at låse den første maske, så tager vi garnenden fra garnnøglet og pinder den over garnenden. Så det ser sådan her ud. Nu har vi garnenden ud væk fra os selv. For at slå op til den nederste pind, skal vi altid have garn fra den øverste. Og til den øverste pind skal vi altid have garn fra den nederste. Så nu viser jeg, hvordan man slår op med den nederste pind. Der skal man have den bagom, og så skal garnen ned i midten. For den øverste skal garnen op i midten og bagom. Jeg viser det igen. Nederste pind, bagom og ned i midten. Og den øverste pind op i midten og bagom. Jeg fortsætter nu til vi har 8 masker på hver pind. Sådan der. Nu trækker vi lige den bagerste pind en smule ned, og den nederste pind lidt frem. Vi skal nu slå op med italiensk opslag. Vi skal starte med en vrangmaske, og der skal vi have pinden bagom garnet, ned i midten og op bagfra igen. Sådan her. Så har vi en vrangmaske. For en retmaske, så skal vi have den foran, op i midten, bagom, den begge to og op. Så har vi en retmaske. Jeg viser det lige igen. Vrangmasken, bagom, ned i midten og op igen. Og retmasken foran, op i midten, bagom og op. Jeg fortsætter nu til vi har 13 masker på pinden. Bare for at vise en garnprøve af den. Og den sidste maske skulle være en vrangmaske. Sådan der. Nu er vi så klar til at slå op til Julys magiske opslag igen. Så rykker vi den bagerste pind op til den forreste. Og så skal vi starte med at slå op på den øverste pind. Det gør vi ved at tage garnet op i midten og bagom. Den nederste pind bagom og ned i midten. Jeg fortsætter nu til vi har 8 magiske opslag. Sådan der. Så har vi garnen herude. Nu skal vi så gøre klar til at strikke. Vender den lidt rundt. Så skal vi lige holde fat i garnen hernede under. Vi tager så den nederste pind, fordi nu skal vi kun strikke de her masker. Så skal vi starte med en ret. Og så skal vi have en maske vrangløst af med garnet foran arbejdet, da det er ligesom når vi strikker italiensk opslag. Så ret og vrangløst af med garnet foran pinden. Fortsætter nu sådan her pinden ud.
tager også lige den næste pind med. Der vender vi om igen. Så det nu ser sådan her ud. Så vi har den øverste pind klar til at strikke med. Den hvor de ekstra masker sidder på. Og her skal vi så have en maske vrangløs af og ret. Vrangløs af og ret. Så fortsætter vi sådan en pind ud. Sådan der. Vrangsiden ser nu således i. Vi kan se, at vrangmaskerne fra opslaget de ligger hernede. Og retsiden ser sådan her ud.